så kommer vi ud til dag nummer 16. 16 i dag. 16. Det er 16, ja. Er der rødder på? Det. Ja, der er fine rødder på her. Ej, se den størrelse, de har, Stefan. Hva? De er store. Hvad, Stefan? Papa. De er store. Er det store? Wow. Så er jeg nok, Stina. De er fine. De er blevet rigtig store. Altså, de gror jo en centimeter hver dag, faktisk. Det er jo helt fuldstændig enormt. Hvor mange er der her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, okay. Ja, det er fint. Okay, tak. Kom på en kaffe. Dagens update på hydrofoniske grøntsager. En fornøjelse at have med at gøre. Prøv at se, hvor store de bliver bare på ganske, ganske kort tid. Du kan have det i Danmark, du kan have det i Thailand. Ja, der er ingen begrænsninger. Her er 16. dagen med vores hydrofoniske grøntsager. Det er en fornøjelse at være med til. Hvis du er lige sådan set i det her som mig, så vær venlig at subscribe, like og klokken derop. Det vil være rigtig, rigtig lækkert. Subscribe, læg en kommentar og tryk på klokken inde på YouTube. Det vil jeg blive rigtig, rigtig glad for. Tak fordi du kigger med her på 16. dagen. Så var det kamp.